Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det torsdag den 5. maj 2022, og jeg har faktisk ligget syg med sådan der forkølelse siden mandag morgen. Jeg blev syg natten til mandag nemlig. Og nu har jeg så også fået hoste, og det er den der virkelig irriterende hoste, og det gør så ondt i min hals lige nu. Men jeg ved vitterligt ikke, hvad det er. Altså, det er ikke corona, for jeg kan sagtens smage og lugte og det hele. Men jeg har bare ligget syg med virkelig slem forkølelse, og så er det måske også en blanding af, at jeg er virkelig allergisk overfor pollen og alt det der lort, der er i luften lige nu. Men jeg har bare pudset næse og hele tiden. Hold kæft. Altså, jeg ved godt, det her kommer til at lyde ulækkert, men hvordan fuck kan man have så meget snot ind i sig? Altså, jeg er måske ikke den eneste, der har fået forkølelse. Jeg har det bedre. Altså, jeg har mere sådan energi og sådan noget der, og jeg kan sagtens gå rundt og sådan lave ting. Og det bliver jeg også nødt til, for i dag, der sker der nogle ting. Men klokken, den er 8:40, og det er vildt dejligt vejr. Solen skinner og sådan noget. Jeg tror, det bliver en virkelig god dag. I dag, der skal det i hvert fald ske en masse hyggelige ting. Så jeg tænkte, at det var oplagt at vlogge. Men den her video, den er altså også i samarbejde med Naked. Og jeg har bestilt nogle lækre ting hjem den her gang, som jeg kommer til at vise jer her om lidt. Og så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer, som jeg har hver gang. Men nu, der vil jeg faktisk bare gå ind i mit køkken for at få lavet noget te, fordi wow, det kunne jeg virkelig godt bruge lige nu. Klokken den er blevet 9:30, og jeg har lige fået taget noget tøj på. Jeg vil nemlig lige sidde og gøre mig klar til dagen. Så jeg vil lige tænde mit det her Dyson glattejern. Og så vil jeg lave sådan nogle seje krøller-agtige med det. Og så skal jeg også få lagt lidt makeup. Altså jeg har pudset næse 8.000 gange, og jeg bliver ved med at snøfle. Og jeg kan ikke pudse næse, når jeg har lagt makeup. Så nu... Hvordan? Jeg skulle da lige tømt røret. Hvordan kan der være mere? Den måde, jeg nogle gange laver mit hår på, det er, at jeg har sådan et her glattejern. Og så, som I kan se, så laver jeg den her bevægelse. Ja, så får man sådan nogle her krøller. Det er bare for, at det lige giver lidt. Så klokken den er lige blevet 10, og jeg tænker, at jeg gerne vil unboxe min Naked-pakke, som jeg har modtaget. Jeg har jo som sagt bestilt nogle virkelig lækre ting, og det er altid lidt spændende, for man kan næsten ikke huske, hvad man har bestilt, så det er sådan et surprise. Men jeg har som sagt også som altid en rabatkode til jer. Min rabatkode MASSEN20 giver 20% ind hos Naked, og den er gyldig i en hel uge. Det vil sige fra den her mandag og helt frem til næste mandag. Der vil være links til det hele nede i beskrivelseboksen, og rabatkoden kommer også til at stå der, så I kan eventuelt tjekke beskrivelseboksen, hvis det er. Men jeg synes bare, at vi skal få åbnet det her krabat. De leverer seriøst så hurtigt. Jeg tror, de leverede på sådan noget under 24 timer. Det er faktisk virkelig sygt. Det første, jeg hiver ud her, det er et par grønne jeans. Det er faktisk fra Melissas kollektion. Og jeg har faktisk taget den i to størrelser større, end hvad jeg normalt bruger. Bare fordi jeg virkelig godt kan lide det her med store bukser og baggy fit, som jeg også har snakket om før. Og det er i hvert fald de her grønne jeans. Så har jeg også bestilt nogle brune jeans. Og det her, det er fra Freya Weavers kollektion. Freya Weaver. Jeg kan huske, at jeg var fuldt sygt meget med på hendes Instagram i sådan noget 2015-2016. Hun var altså lidt et stilikon dengang. Nå, men det er også de her baggy brune bukser, så det glæder jeg også rigtig meget til. Så har jeg også bestilt et par hvide jeans. Man kan aldrig få for nok bukser, men dem glæder mig også til at prøve. Den her ring, den synes jeg seriøst var så flot. Det er sådan en strikvest, og den er seriøst blød, og jeg elsker sådan nogle her. Den er virkelig pæn. Så har jeg også bestilt sådan en her hvid top, som man sådan snører rundt om maven og binder. Den var i hvert fald ret pæn inde på hjemmesiden. Så har jeg også bestilt sådan en her stribet langærmet med trøje. Ej, hvor jeg har allergi lige nu. Yes, så har jeg også bestilt, den er faktisk også fra Melissa Bensons kollektion, men det er sådan en her t-shirt, som har sådan en åben ryg i sådan en V-udskæring, og så binder man den på ryggen. Og til det, så har jeg også bestilt nogle sorte baggy suitbukser, og de her bukser, de er fra Lisa and Lena, og der har jeg faktisk også noget tøj fra deres kollektion, sindssygt flot kollektion. Og fra Amalie Stars kollektion har jeg valgt en bikini, den får jeg ikke lige lov til at se på. Men jeg kan lige vise den her, fordi at hun sendte mig faktisk en PR-pakke med hendes nogle ting fra hendes nye kollektion, og der sendte hun mig den anden bikini, og jeg prøvede den på. Og den sad seriøst så flot på ens krop, sådan, det var helt sindssygt. Men det her, det er i hvert fald med et nyt mønster, og vi har overdelen her. Og noget, som jeg faktisk synes er ret genialt, det er de her, sådan nogle, som du kan binde rundt om dig. Fordi I kender ikke det nogle gange, så kan man godt føle, at det er lidt reviewing at gå rundt sådan der bare i bikini. Hvis man er ude at rejse og lige skal op til strandcaféen og få et eller andet, kan man lige binde det rundt om numsen. Det vil der i hvert fald være link til ned i beskrivelsen. Men nu vil jeg faktisk bare prøve de her ting på, og så kan vi se, hvordan tingene sidder og fitter, og så vil jeg også fortælle, hvilken størrelse jeg har valgt. Så let's go. Okay, sorry. Jeg bliver hentet her om 12 minutter, så jeg kan ikke nå at lave haul i dag. Jeg får det lige filmet i morgen, men jeg sætter det ind her. Så nu ser jeg lige haulet. Det er dog ikke filmet i dag, men det er filmet i morgen. Men det popper i hvert fald lige ind her, så nu
haulet. Okay, så første outfit, jeg kan vise jer, det er det her. Det består af den her strikvest, som jeg viste jer. Jeg har den i small medium, men jeg kunne måske godt tænke mig den i en medium large, fordi at den sidder sådan ret stramt på mig, og jeg kunne godt tænke mig, hvis den sad sådan lidt løsere. Men i hvert fald, den er stadigvæk virkelig, virkelig pæn. Og så har jeg de her hvide jeans til, som normalt er højtallet, men jeg har taget dem i en større størrelse, end hvad jeg normalt bruger. Ja, undskyld, jeg er lidt syg. Jeg har i hvert fald taget dem med en størrelse 40, og de sidder egentlig bare virkelig pæne, synes jeg. Herom kan I også bare se, at de sidder ret baggy, og så er de ret lange, så de går sådan ret meget ned over skoen, og det kan vi jo godt lide. Næste outfit er det her, og overvej lige, hvor sejt det ser ud. I hvert fald det her, det er blusen med striberne. Jeg har den i en størrelse medium. Jeg synes, den sidder virkelig godt. Altså, sådan, den er virkelig nice. Den er også sådan rar at have på. Sådan lækker bluse. Og så har vi de her jeans, som jeg har i en størrelse 40, fordi jeg køber som sagt altid en størrelse 40. Men bukserne i sig selv er sygt store og sygt baggy, så jeg skulle måske have taget dem i en størrelse 38. De er i hvert fald lidt for store. De falder lige lidt for langt ned. Så ja, det her, det ser sgu da sygt sejt ud. Og især med de her nye briller. Nå, så har vi det her. Først toppen her. Faktisk mega pæn. Især sådan her om på ryggen, hvor den binder sådan her, og så er den heller ikke gennemsigtig, så det er virkelig lækkert. Og så kommer vi til de her grønne jeans, og dem har jeg simpelthen kommet til at købe i en 42. Det skulle rigtig have været en 40. Så de er ekstra, ekstra, ekstra store. Det kunne være fedt, hvis de lige, ja, ikke var så kæmpe. Måske sådan her. Men det er i hvert fald dem fra Melissa Bensons kollektion, og alt i alt er det her faktisk ret sejt outfit, men bukserne er måske en lille smule for store. Men ja, den her top, den er virkelig pæn. Og det her, det er så bikinien fra Amelia Stars kollektion, og den sidder seriøst så godt, som jeg også nævnte jer før. Og med det her slør, så jeg bare lige vise jer. Ja, det var egentlig alt for mit lille Naked haul i den her vlog. Husk, at jeg har den her rabatkode, der giver 20% ind på hele Naked hjemmeside den næste hele uge. Rabatkoden er i hvert fald gyldig en hel uge frem fra den her mandag. Og det er som sagt altid massen 20. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe videre i vloggen. Back at it again. Men også som sagt, så bliver jeg hentet lige om lidt nede ved Storkespringvandet. Og det er ikke det her tøj, jeg skal have på. Så jeg skal faktisk lige finde ud af, hvilket tøj jeg gerne vil have på. Så det skal jeg lige gøre, og så skal jeg egentlig bare ud af døren. Jeg har taget det her outfit på. Det ser sygt nice ud. Og så har jeg købt nogle vintage Prada solbriller. Ej, jeg er så forelsket i dem. Jeg købte dem på det der Vestair Collective Cool Kit. Nu er jeg på vej til Kastrup, fordi at det der, der er optagelser. Pressefoto. Nu er vi i gang. Vi skal filme. Nu er der finale. Og den sidste dag. Er det rigtigt? Ja, og du skal også træne i morgen. Ja, ja. Husk. I morgen. Åh, oh, den er færdig. Ja, det kan jeg. Værsgo! Så er der bare folk, der arbejder her for at få det der konfetti væk. Og publikum, kom nu! 3, 2, 1, go! Kom her, publikum! Nu deler de præmier ud til dem, som vinder. Hej. Okay, så jeg er lige kommet hjem fra optagelser, og det var virkelig hyggeligt og en virkelig god dag. Det var sidste optagelse på en for holdet sæson 3. Så ja, det bliver bare mega spændende. Jeg tror, at serien kommer ud den 8. juli. Og som sagt er jeg jo også med i den lidt. Meget lidt. Men det bliver sjovt at se. Myrna, hun er faktisk på vej hjem til mig. Hun er, kan være ring på når som helst. Og så skal vi lige spise lidt aftensmad sammen. Jeg tror, vi har tænkt os at bestille en pizza eller et eller andet. Og så skal vi faktisk bare gøre os klar. Eller jeg tror faktisk allerede, hun har gjort sig klar. Men jeg skal i hvert fald også få gjort mig klar. Fordi at vi skal i byen i aften sammen med mine veninder. Og det er faktisk mine veninder lidt hist og pist fra. Det er både fra gymnasiet og Valby. Så det er både min folkeskoleveninder og min gymnasieveninder. Men det bliver meget hyggeligt. Jeg skal bare lige fjerne den her makeup, fordi at jeg skal lægge en helt anden makeup. Og fordi at efter en, ja, for mange timer, vi var derude i 8 timer, så bliver ens makeup altså bare smadret. Så den vil jeg i hvert fald lige... Der var hun. Det er Myrna, hun er her nu. Myrna, hun er kommet, og vi har lige bestilt pizza, som vi skal dele nu til aftensmad. Mums! Åh! Muffe? Fuck, den ser god ud. Hej til vloggen. Hallo. Vi skal lige have en pizzaskære. Så er det godt, man har sådan en. Mums, vil du tage et stykke? Luksus aftensmad. Det er faktisk ritualen. Muffe. Nå, jeg prøver lige at finde mit outfit, og det her, det er det, som jeg jo havde fra Naked her tidligere i dag. De her bukser, som faktisk er sygt seje. Og så ryggen på den her, den ser sådan virkelig sej ud. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er ekstra nok. Det er det nok. Ej, det er med smykker og sådan noget.
Ja, røvpænt. Det er da meget pænt. Så det her det er mig uden makeup, uden noget som helst. Og nu, der skal vi simpelthen lave en mega vild transition. Så når I ser mig om et sekund, så har jeg fuldt glam makeup på. See ya! Overvej lige, så er man klar til byen. Jeg har også lagt sådan nogle rhinestones heroppe. Og jeg har taget Duff Lashes på. Elsker. Så nu skal vi ind og høre Tramp og drikke vodka Red Bull. Timerne. Ja. Free hos mig. Ja, okay. Jeg tror, jeg skal slå. Så er vi på den igen. Det var lige det, jeg har det faktisk snart lidt flår over, hvor mange gange vloggen har set os fulde. Ja, jeg har det faktisk for meget. Don't drink. Så tog jeg det. Hallo? Michelle og Stephanie. Og du vil være Michelle, er vi enige? Ja, fordi jeg har lyst på. Ja. Ja! Skal vi lige høre noget Tramp? Ja. Det er lige til drop. Den her sang, ikke, den hørte jeg så meget lige der flyttede i den her lejlighed. Fordi jeg ved det ikke, jeg blev bare så glad af den. Nu skal I lige høre, hvorfor den er så god. Jeg elsker, når de har taget gamle sange og laver et remix ud af dem. Det er for sygt. Og der er også senere i sangen, der kommer der også et remix, hvor den skifter til en anden sang, og det er så fedt. Her. Og Sarah er også på vej herhen med sin kæreste og to af hans venner. Og Mene og Clara fra mit gym, de er også på vej herhen. Og så tager vi alle sammen på Søpavillonen, og der har vi faktisk aldrig været før. Så det bliver mega fedt at prøve. Så nu er vi på vej derhen, og vi gik lige forbi vores gamle gymnasium. Minder! Ikke Minder, der har vi godt nok lavet meget fandango på gangene. Åh, hold kæft, hvor jeg savner det. Jeg håber, hvis nogen af jer går på endnu lige nu, ikke? Please nyd det, for det er den bedste tid nogensinde. Yes. De vil have men vi fik faktisk tider. Taget halvanden, over halvandet år fra os på grund af covid-19. Det var fucking unfair. Hold kæft, jeg savner det. Søpavillonen ligger lige der. Hvis de ikke lukker os ind. Vand os. Okay, så vi ved vitterligt ikke, hvad der skete for køen på Søpavillonen. Jeg har aldrig været der før, men der var så mange mennesker. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det var masende. Altså, sådan, der stod så mange mennesker, og der var ingen overblik eller ingen kø eller noget. Føj. Så nu er vi taget videre, og nu så er vi på Mars. Der, hvor jeg også har været alle de andre gange i min vlog. Det er i hvert fald ikke Kødbyen. Så vi sidder lige i en taxa, de andre sidder i en anden taxa. Okay, så jeg kan se, at jeg ikke lige fik lavet en afslutning på min vlog, men det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne gøre. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I nød den her lidt mindre vlog. I hvert fald, hvis I har set hele vejen hertil, så vil jeg først og fremmest sige tusind tak. Og så gå ned i kommentarfeltet og skriv Tramp. Gå ned i kommentarfeltet og skriv Tramp, så skal jeg nok hardreacte din kommentar. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!